Og velkommen til Hjemlig Idræts Efterskole. Desværre er efterskolernes dag jo aflyst i år, men I skal ikke snydes for at få et indblik i, hvem vi er her på Hjemlig. Vi er en stor skole med 230 elever, og vi har 6 linjer. Vi har badminton, dans, løb, basket, fodbold og håndbold. Vi har en målsætning om, at vi igennem anerkendte relationer og et trygt fællesskab vil skabe rammerne for, at du kan udvikle dig både personligt, sportsligt, fagligt og socialt. Alle 4 områder er lige vigtige for os, og vi vil igennem skolerådet sørge for, at du kan mærke en udvikling inden for alle felterne. Hos os der skal man brænde for sin idræt. Vi har træning 5 gange om ugen, og man har samme idræt hele året. Det vil sige, at man kan ikke både være håndboldspiller og fodboldspiller hos os. Man skal brænde for den sport, som man dyrker. Vi er ude til turneringer og opvisninger inden for alle linjerne, og vi sørger for, at ligegyldigt om man er på 5. holdet i fodbold eller på 1. holdet, så får man det samme antal kampe. Det eneste, der kan slå sig ud i forhold til det er, hvis man selvfølgelig kommer til DM i fodbold, jamen, så kan der være nogle flere kampe i forbindelse med det. Men ellers sørger vi for, at ligegyldigt hvilket hold man er på, jamen, så har man samme antal kampe hos os. For uden sport, så er vi jo en efterskole, og det betyder, at vi også går i skole. Vi vil noget med vores undervisning, og vi har en målsætning for, at eleverne de rykker sig det år, de er hos os. Vi giver ikke karakter i den daglige undervisning. Vi oplevede en sammenligningskultur, som var mere skadende, end den var givende i forhold til elevernes udvikling. Så derfor så har vi besluttet os for at fjerne karaktererne i den daglige undervisning og arbejde formativt. Vi giver formativ feedback i elevernes arbejde, og det betyder, at de hele tiden ved, hvor er de henne i deres læringsproces. I får standpunktskarakter og terminsprøvekarakter, men i den daglige undervisning, der arbejder vi altså med den formative feedback. Når man er 9. klasse hos os, så følger man det samme timetal, kan man sige, som man gør ude i folkeskolen og private og friskoler. Og man skal til de samme prøver, som man skal i 9. klasse. 10. klasserne derimod, de kan sammensætte deres skema selv. Fundamentet, det hedder linjeidræt, dansk, engelsk og matematik. Og derudover, så kan man tilføje 3 valgfag, som man kunne synes var spændende at arbejde med i det skoleår, man er hos os. Alle de valgfag, dem kan I læse mere om inde på vores hjemmeside, hvor de står beskrevet. For uden sport og skole, så er man en uge i køkkenet, hvor man hjælper til for at se, hvordan er det, man laver mad til så mange mennesker. Man lærer lidt om madspild, om økologi, om sammensætningen af fedt, kulhydrater og protein i forhold til, at vi dyrker vores sport så meget, som vi gør hos os. Udover sport og skole, så har vi nogle anderledes uger. Vi har blandt andet lige afholdt vores dramauge, hvor alle eleverne blev mixet på kryds og tværs og til sidst opførte Hotel California for forældrene. Det er en fantastisk uge, hvor man bliver rystet lidt i forhold til, at det ikke er idræt, det handler om, men det er mere det kreative musiske. Og så møder man hinanden på kryds og tværs af linjerne og skaber nogle nye fællesskaber i det store fællesskab. Hver aften er der nye aktiviteter på programmet, og inde ved spisesalen, der hænger der et aktivitetskalender, så eleverne altid kan se, hvad der skal ske. Det kan blandt andet være nogen, der synes, det kunne være hyggeligt at sidde og spille spil, og andre vil rigtig gerne stadigvæk være fysisk over i hallen. De kan altid følge med i forhold til at afveje, er der nogle lektier, der skal laves, så kan jeg prioritere det den ene dag, og så er der måske et arrangement, jeg gerne vil deltage i den anden dag. Vi har også aktivitetsaftener en gang om måneden, hvor der er et obligatorisk arrangement. Det kan blandt andet være høstfest, det kan være Halloween, det kan være fastelavn. Et arrangement, som er lidt større end de andre, hvor vi samles alle sammen og klæder os ud og gør os umage med at få en succesrig aften. Hos os der har vi 2 årlige lejrskoler. Den ene er en tur til Østrig, hvor vi alle sammen er afsted på ski. En fantastisk uge, hvor vi mødes igen på kryds og tværs af linjerne og kommer til at stå på skihold sammen med nogen, der er på samme niveau som os. Derudover så har alle linjerne en rejse for sig, og dem kan I læse mere om inde på vores hjemmeside. Det var lidt om, hvem vi er her på Hjemlig, og nu kunne vi rigtig godt tænke jer at vise jer lidt af vores skole. Vi har fantastiske faciliteter, blandt andet 3 store haller, vi har et splinternyt fitnesslokale, og så skal I ud og se, hvordan eleverne de bor ude på gangen. Hej, jeg hedder Rebecca. Og jeg hedder Laura. Og jeg hedder Sara. Og nu vil vi vise jer Hjemlig Idræts Efterskole. Så kom med! Herinde der har vi spisesalen, og herinde der spiser vi. Vi spiser lige nu opdelt på grund af corona, men ellers plejer vi at spise alle sammen sammen. Herude det, så herude vi laver mad, herude i køkkenet, og eleverne de hjælper til med at lave mad. Man har en køkken en gang om året, så ja. Og der er rigtig god stemning ude i køkkenet. Og saftevand. Altså saftevand.
Herinde har vi et af vores klasselokaler. Man kan enten vælge at gå i 9. eller 10. her på Hjemmeby. Og så afhænger skemaet af, om man har valgfag, hvor mange man har. Man skal have 2 eller 3, hvis man er 10. og ingen, hvis man er 10. Vi har 3 haller her på Hjemmeby. Vi har grå hal, som vi står i nu, som er den store. Og så har vi grøn hal og valghal. Det her, det er vores eget fitnesslokale, som vi bruger i forbindelse med vores træninger, men vi kan også vælge at bruge det i fritid. Hernede der har vi kunsten, og her bliver spillet fodbold. Og det er både drengene og pigerne, der spiller hernede. Og så er vi her også til kampe. Jeg hedder Amalie. Jeg hedder Hanne. Jeg hedder Laura. Og vi bor på 602. Der er en køjeseng herinde, og så sover jeg for eksempel heroppe, og Laura sover hernede, og så er der så den anden seng herover, hvor Amalie sover. Herinde ved vores seng, der har vi sådan lamper, og vi har opladerstik, så det behøver man ikke engang have med hjemmefra. Så har vi tøjskabene. Er det ordentligt at åbne, Laura? Det er i orden, ja. hvor det er sådan lille rum, der kan være ting inde i, og så er der ting, hvor man kan hænge tøj og så har vi vores skrivebord, hvor vi laver lektier, når vi har vores stilletimer. Og vi har vores safety-bokse, hvor vi kan lægge sådan vores mest værdifulde ting ind. Jeg har mine nudler herinde. og så har vi så også herovre sådan en firerumsdel, eller hvad man siger, hvor ja, nogle af os har sådan vores ting, der ikke lige kunne stå fremme. Så det har vi heroppe. Ja, og så deler vi et toilet, 5 piger herude. Så det er ret stort, men det er også rart, når vi er så mange, så det kan vi snit. Nej, der er ikke noget der. Så har vi alt vores shampoo og sådan noget oppe i hjørnet. Har I lyst til at lære os bedre at kende og måske komme og besøge os rent fysisk på skolen, så har I mulighed for at tilmelde jer et infomøde. I logger bare ind på hjemly.dk, ser datoer og trykker tilmelde. I har også mulighed for i dag at hoppe over på vores Instagram. Der sidder elever klar fra 11 til 17 og besvarer spørgsmål i vores story. I kan også i morgen mandag ringe til skolens kontor, og så vil vi behjælpe jer med de spørgsmål, I måtte have. Tak fordi I kiggede med.